TV. La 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 live TV. La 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 live TV. La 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 live TV. La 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 live. Goddag og rigtig hjertelig velkommen til Live TV. I dag er vi taget til det mørke Jylland for at undersøge en af Danmarks mest kendte og værste punktforureninger, Høfde 42. Tilbage i 50'erne og 60'erne, der gav staten Cheminova, som vi ser her i baggrunden, lov til at dumpe en masse spildevand og affald, som indeholdt pesticidrester. Nu er vi så taget ud til Høfde 42 for at undersøge, hvilke konsekvenser det har, at man blandt andet har dumpet parasjord. Hej, hvad er det, du vil undersøge her? Ja, jeg har fundet en fugl. Ja, det kan se, den ser lidt død ud. Ja, den har det ikke så godt. Nej. Det skyldes paration her i området. Paration, det er nemlig en nervegift, som går ind og forstyrrer nervesystemet, så fuglen ikke kan styre sine organer og heller ikke kan styre sin bevægelse. Ja, den ser rimelig død ud. Ja, det dør man af. Ja. Og hvad har vi så derovre? Ja, det er en fisk, og den er død. Og det skyldes, at vi har problemer med ophobning af tungmetaller og kviksølv, som vi også ser her ved siden af. Og det optages i fisken gennem vand, og når fisken så bliver spist af fugle og andre pattedyr, så bliver de også syge. Og det tror jeg, min kollega vil fortælle mig mere om. Jeg prøver at gå herover og kigge. Hej. Hej. Hvad har du her? Jamen, jeg har 2 døde pattedyr, og de er simpelthen døde, fordi de har spist fugle og fisk her fra området, som indeholder paration. Og det kan pattedyrene heller ikke tåle. Og man kan sige, at en død fisk eller en død fugl, dem ser man måske ikke så tydeligt i landskabet, men sådan et dødt par her, de springer tydeligt i øjnene. Det gør det. Nu er jeg så kommet hen til en anden miljøtekniker. Og hvad kan du vise mig? Ja, hej. Jeg har lige udtaget en prøve af grundvand. Og Det ser godt nok sjovt ud, hva'? det ser ikke særlig sundt ud. Det er stærkt giftigt vand. Og, så man kan godt forstå, at de fisk, der svømmer rundt lige herude, de kan ikke tåle at svømme rundt i det, der ser ud her på stranden. Det ser ikke godt ud. Men jeg tænkte lidt, at det sjove her, det er jo, at giften er ikke kun nede i grundvandet. Den er over det hele om stranden. Lige under fødderne på os. Så min plan var lidt, at vi skulle prøve at tage noget vand op lige her, hvor vi sidder. Det synes jeg lyder rigtig spændende. Jeg har taget en lyne med her. Nej. Det er jo helt flot. Se. Lige hernede under sandet, der er det. Vil du spise sand? Det tror jeg ikke. Nu har vi så været lidt rundt og kigge i området på de konsekvenser, som forureningen har. Og nu står jeg så sammen her med Børge fra Region Midtjylland, som vil fortælle os mere om, hvad man gør for at rense området op. Hej Børge. Hej. Velkommen. Vi er rigtig glade for, at vi måtte komme herover og besøge dig, og du ved en hel masse om, hvad man gør her i området for at sørge for, at der ikke skal ske nogen forureninger. Ja, det. I har taget kemikaliedragter på, som jeg sagde. Kan jeg se? Jamen, vi har jo fået at vide, at det skulle være rigtig, rigtig farligt at være her i området. Ja, det er det fandme også. Men jeg tror efterhånden er blevet immun, så jeg tog bare regntøj på, fordi de sagde jo, at det skulle regne lidt af. Okay. Men I er kommet hele vejen over fra København. Ja, det er vi. Ja. Har du så fået hils på Obama de sidste dage? Nej, det har vi Så han er i København. Ja, det er rigtigt. Ja. Men Børge, det er dig, der kan fortælle os lidt mere om, hvad I gør her for at rense området op. Ja, det ved jeg lidt om. Hvad har I gjort?
Jo, men i 2006, der det daværende Ringkøbing Amt, som dengang stod for området her, som var arbejdet for dengang, de besluttede at bygge en spunsvæg, en jernvæg, hele vejen rundt om området. Den er 600 meter lang i omkreds, og den er 14 meter dyb ned i stranden. Så den indkapsler, så at sige, hele det forurenede område, så der ikke er udsivning mere. Men vi kan jo se, at forurening er der jo stadigvæk. Jo. Hvad gør I så for at ligesom forhindre, at altså, vi kunne se, der er masser af fugle, og vandet er meget forurenet. Hvad gør I så? Det må jo væk på en eller anden måde. Nej, det skal det. Men hvad gør I ved det? Regionsrådet, som nu står for det her, Region Midtjylland, som jeg nu arbejder for, det er jo ganske forvirrende. Men de har lige besluttet, at nu skal der ske en oprensning herude. Og det skal være med noget, der hedder basisk hydrolyse. Og med det, så kan man forme noget paration til noget, som blandt andet noget, som hedder nitrofenol. Og det vil jeg helt med, men det siger dem, at man kan få oprenset med bakterier bagefter. Og så får man noget af det. Men det vil sige, at når I er færdige med det, så kan man komme til at bade her igen. Og så er der ikke nogen fare for, at fisken dør og fuglene og sådan noget. Så vil det være helt rent her. Ja. Det kan du godt garantere. Ja, det håber jeg. Tak skal du have, Børge. Vi er rigtig glade for, at vi måtte komme her og interviewe dig. Og held og lykke med det. Som I kan se, er der masser af arbejde for forvaltere og miljøeksperter. Live TV takker af for denne gang. Vi ses på fredag. Live TV, la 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 la. Live TV, la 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 la. Live TV, la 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 la. Live TV, la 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 la. Live TV.